Hvad laver du? What the fuck står der der? Sublim størrelse. Æggesovs. Til 2 grisebasser. 1 spiseske smør. 1 spiseske mælk. 2 dl mælk. 1 hårdkogt æg. En fjerdedel teske salt, eller hvad det nu fucking står. En knivspids peber, eller hvad det nu står. Peber. En knivspids peber. Hvordan kan man sige det? En knivspids peber. Men okay. Punkt 1. Smelt smøret i en lille gryde. Rør mel, salt og peber i. Og varm. Langsomt op. Rør blandingen jævnt. Fjern fra varmen. Og rør mælk i. Det var så lige punktet det der. Punkt 2. Varm op til kogepunktet. Rør nu i sovsen konstant i 1 minut. Ved du hvad kogepunktet er? Hak ægget. Server til kogte. Server til kogte kartofler. 60. Det var den ene opskrift. Ved du hvad kogepunktet er? Hvad koger ned? Hvad kogepunktet er? Hvad mener du? Jeg vil sige, at der skal varmes til kogepunktet. Hvad er kogepunktet? Fuck. Ja, hvad er kogepunktet? Hvad mener du med fucking kogepunktet? Du siger, at der skal varmes til kogepunktet. Og hvad er kogepunktet? Det ved jeg ikke, der står varmes til kogepunktet. Det er 100 grader. Vi døde. Bogen hedder Angry Birds, æg og hele svineriet. Den her skal jeg læse. Kør med klatten. Klatkage med ris. The fuck. Til 8 grisebasser. 6 æg. 5 dl mælk. 2 dl sukker. 1,5 teske salt. Mit headset. 2,5 dl mel. 4 dl risengrød. 2 teske enten vaniljesukker eller kardemomme. Okay, punkt 1. Forvarm ovnen til 200 grader. Hold da kæft. Slå æggene ud i en skål. Tilsæt de andre ingredienser og rør godt rundt. Hvis du ikke har risengrød, så brug mel i stedet. Og så skal du ikke bruge kardemomme. Det egne. Ja. Ikke, ja. Det er jeg lige sagde. Punkt 2. Kom bagepapir på en 22 x 30 eller 22-30 cm bageplade. Og hold blandingen ud på det. Og hæld blandingen ud på den. Bag i 30 minutter. Klatkagen falder meget sammen. Når den tages ud af ovnen, serverer varm. Når den tages ud af ovnen. Klatkagen falder sammen, når den tages ud af ovnen. Server med varm flødeskum. Okay, det var sådan en anden ret. Tredje. Den super fede. Bernæsesovs, eller hvad står der. 4 præcisioner. Fire portioner, hvor nogen står, jeg er god til at læse. 3 spiseske hakket kartofler. Fuck står det der? 60 spiseske hakket kalotteløg. 0,5 deciliter hvidvins dikke. Så hvidvins
Hvad er det nu? 1. Spiseske. Friskhakket eller tørret kørvel. Eller hvad er det nu, der står? 1,5 teske. Frihakket. Friskhakket eller tørret. Ja, den gider jeg ikke, den der. Den er bare lortet. Okay. Snuppen med puppen. Snuppen af puppen. Fuck, den der underbukser på hans hoved. De har alle sammen underbukser i deres hoved. Så skal man bare se deres øre stridt ud over. Nå. Holland diasesauce, eller noget står der. Sovs er ikke dårligt. Det gør sovs. Bassebomber, den har vi allerede haft. Agurktid. Okay, agurktid. Omelet. Ej, den gider jeg ikke. Den er lortet. Rør ikke. Den har jeg allerede læst. Okay, så læser jeg den første. Mormor mams. Æggesalat. Til 2 grisebasser. Er det bare grisebasser, eller hvad? Og nu gider jeg sgu læse mere. Nej. 2 sekunder. Jeg er smuttet her. Ja, Daniel. Ja. Laver Hvad er der? Jeg brænder nogle hus i Minecraft. Hvorfor gør du det? Jeg ved ikke. Det er sådan, man har lyst til. Ja. Hvem hus er det? Det ved jeg ikke. Mit. Nå. Fuck, den spasser den her mod.